Lige siden jeg købte motorcykel for 3 år siden, har jeg ønsket mig at køre til Nordkap helt alene med god tid til fotografering, droneflyvning, ørneture og til at opleve Norge i mit helt eget tempo. I år blev turen til virkelighed, og her er lidt af det, jeg oplevede. Efter en ganske kort køretur, kunne jeg trille ombord på Oslofærgen. Og jeg var lidt spændt på både vejret og selve færgen. Men jeg havde en perfekt kahyt, vejret var strålende, og turen var meget bedre end forventet. Og så sparede jeg næsten 600 km på motorvej. Så er jeg på vej op af den olympiske skihopbakke i Lillehammer. Og der er mange trin. Rigtig mange. Det er en lille smule hårdt at gå på hundredvis af trapper i Lillehammer skihopbakken OL 94 i motorcykeltøj. Så er jeg i teltet. Det er dag 2, og dagen startede i Oslo efter en færgetur og sluttede her i Grimsdalen. Og nu er det tid til at sove. Klokken er lidt over 10, og jeg har brugt i hvert fald et par timer på at pakke ud og slå telt op og finde det rigtige tøj frem til natten, lave mad, køre en kilometer væk for at få netforbindelse, så jeg lige kunne sende en besked hjem. Men nu er det også tid til at sige godnat.
Så starter dag 3 her i Grimsdalen efter en okay nat i teltet. Meget koldt, der er sne på toppen, som man kan se, og laveste temperatur i teltet blev målt til 4 grader. Så det var halvkoldt, men det gik, og nu har jeg været i gang med at pakke lejren sammen. Det vil sige telt og sovepose, liggeunderlag og tøj og dit og dat. I dag, på dag 3, der går turen mod Trondheim, inden jeg i overmorgen rammer Ole Martin, Ørnemanden, hvor jeg skal sove i en rigtig dejlig seng. Men på vej ud af Grimsdalen, igennem det flotte landskab, og vejret er fantastisk, så kan man vel næsten ikke tillade sig at brokke sig. Så det gør jeg ikke. Jeg kørte fra Grimsdalen i morges og små 300 km her til udkanten af Trondheim, hvor jeg fandt den her hytte på Airbnb, som ligger langt ude på landet. Og det er ikke det værste. Så nu har jeg en lille dejlig hytte helt for mig selv, som ligger her i det ene hjørne af en norsk bondegård. Og nu skal jeg til at lave noget mad. Det vil sige, at jeg skal tage en spaghetti capri fra dåse og ploppe den ud i en gryde og varme den op på min trank her, mens jeg sidder her i, på min egen lille terrasse. Så dag 3, den er gået godt. Det var godt nok en kold dag. Nogle steder ned omkring 8 grader og rigtig meget blæst. Der kom der også lidt regn, så der kom masser af tøj på i dag. Så det har været en kold dag og en kold nat i Grimsdalen, ikke mindst. Så derfor så er det fantastisk med min egen hytte, som jeg glæder mig til at sove i nat. Og bare hygge mig. Den ser sådan her ud, hytten. Det småt, men godt. Og toilettet, det er over gårdspladsen. Så det var dag 3. Fortsætter i morgen, hvor turen går op til Ørnemanden. Det er dag 4. Denne smukke sommermorgen i Norge, hvor temperaturen den sniger sig op over 12 grader. Og det skulle blive endnu bedre i løbet af dagen. Og jeg har sovet fantastisk inde i min lille Airbnb-hytte med græs på taget. I dag der går turen til Ole Martin, min gamle ven Ørnemanden, i Flatanger. Det er kun cirka 200 km herfra. Så det bliver en forholdsvis kort dag på motorcykel. Og det er helt fint. Og så har jeg et par dage oppe hos ham. Og med lidt held, så bliver vejret fornuftigt, så vi kan komme på havet i aften og fotografere havørne. Lad os se, om det holder. Tusind tak. Tusind tak. Tak.
Så er jeg ankommet til Ørnemanden i Lauvsnes, Flatanger, efter en perfekt dag. Kun et par hundrede kilometer. Det er perfekt. Solen skinner. Og herude bagved, der ligger havet, hvor vi skal ud og fotografere havørne. Forhåbentlig allerede i aften. Vejrudsigten er i hvert fald tip-top. Så de næste to nætter, der er det her i dette skønne hus. Og som I kan se, så er temperaturen noget, der minder om rekord. I hvert fald for mine 5 besøg her i byen. Der har det aldrig været så fantastisk, som det er nu. Så starter dag 5 klokken 5 om morgenen i Lauvsnes sammen med Ørnemanden og andre fotografer. Vi kom ikke på havet i går, fordi det ville blive bedre her til morgen. Så derfor så tager vi ud nu her tidlig morgenstund for at finde nogle havørne og nogle måger. Nu sejler vi ud, og så ser vi, om der kommer nogle ørne, hvis vi er heldige. Men vejret er i hvert fald med os. Det er blikstille her i fjorden på vej ud mod det åbne hav. Så lad os se, om der kommer nogle gode billeder ud af det. Jeg har sejlet i et kvarter af 20 minutter, og nu begynder de at kredse rundt deroppe. Og om lidt så går den ned efter fisk i vandet, og så handler det om at være hurtig med kameraet. Oh yes. Lad os gå ud der. Så er fisken i vandet, og vi gør klar. Den kom så hurtigt, så jeg ikke nåede at tage billeder, men måske lidt video, hvis jeg var heldig. Thank you.
Så er jeg kommet til et skjul ude i skoven, hvor der er vandspejl, så man kan sidde og fotografere. Lad os prøve at se, om vi fanger noget.